vaskeren, eller vaskeren, sådan noget. Det må det aldrig gå mere. Det har jeg savnet lige siden dengang. Det så rigtig godt ud. Men det var vist bare nogle laner med nogle små huller, de kom ind med. Eller også var det pudebetræk, jeg kan ikke rigtig huske det. Det var noget, jeg ville sige. Men det var i hvert fald rigtig, rigtig godt. Og så kom de originale melodier. Det var operette melodier som Oh, What a Kiss. Og det var hjemmeskrevet melodier som Belinda. Det var der ikke mange, der gjorde dengang. Det var ganske få, for det fleste, det var jo altså kopier af udenlandske numre. Så der var noget at tage fat på. Og hvis I synes, når I kommer til nummeret, et af dem, de skal synge, nemlig et andet af deres store hits, Belinda. Hvis I synes, at det lyder underligt, hvis John lige pludselig skal over og synger et vers på dansk midt i det oprindelige engelske, så er det jo simpelthen, fordi det er en af de få melodier, der har været på hitlisten to gange med det samme orkester. Først i 1965 på engelsk, og 10 år efter, og det var vist fordi, jeg kom til at sige i radioen, ikke vist nok, det var fordi, jeg kom til at sige i radioen, at der var dansktoppen også kommet. Det lyder som om, der godt kunne laves en dansk tekst til denne her. Hov, var der nogen, der sagde, ja, det gør vi da. Og så den skulle nummer 1 på dansktoppen komme på top 20-listen i den her måde. Nu skal jeg ikke snakke mere, nu skal I have noget musik, skal I? Yes! Og det kommer her. Legenderne, the one and only, helt tilbage fra dengang. Og stadig, still going strong. 5 unge mænd, der bare står parat her. The Rocking Ghosts. Yeah.
soul. Let me tell you, baby, it's called rock and roll. Yeah. Hvornår var vi jo i haven der på den dag? Der var også mange herinde, ikke? M.K. Petersen, hvor mange var det herinde? Nå, fire. Der var alt udsolgt. Men det er fint, de kommer her, det er pragtfuldt. Og desværre så er der mange, der ikke kan komme ind, altså herinde. Det er kun de her, der har råd til det. Det er fordi, der må kun være 500 herinde, så derfor bliver resten holdt udenfor. Men alle dem, der kan danse, de kan danse her. Der er ikke så mange, der er et par. Alle de andre, de må danse udenfor. Det er udendørsdans. Det kan jeg godt kalde det, ikke? Ja, det var Movit. Og det første nummer, vi lavede, det var faktisk Jørgen Myhres kendingsmelodi fra, hvad hedder den, Top 20, eller hvad hedder det? Ja, Top 20, tror jeg nok. Det nummer, der hedder ikke Good Looking. Nu skal vi have noget helt andet. Vi skal nemlig have et nummer, der hedder Beautiful Dreamer.
Mange tak. Hvor er det dejligt, vi er samlet sådan lige den nærmeste. Der er sådan lige de nærmeste familier her, ikke? Vi kom, det er jo nogle stykker, vil jeg sige. Men det er dejligt at se jer igen. Det er lang tid siden, ja. Det må man sige. Er der nogen, der har fødselsdag? Ja, det har I alle sammen, jeg kunne finde. Hej, er der nogen, der har fødselsdag i dag? Jeg kender en, der har. Og her kommer en speciel hilsen til Celeste. Hun har nemlig fødselsdag. Så hende synger vi lige noget for. Kom on, drenge. Tillykke, Celeste. Siger, vi siger fødselsdag. Så synger vi for jer. Det er nemlig dejligt. Er det ikke dejligt at have fødselsdag, Celeste? Ja! Jeg skal lige sige, at herovre i gaveboden, havde jeg sagt. Gavebod er det jo ikke. Men der kan man så købe pigtrådsbøger og se DR og plakater med Belinda-teksten på os. Det kan man købe lige derovre i hjørnet. Og Heine bliver fjernet med slutter. Så er vi fri af fængsel. Så er coronaen slut. Hvor er det skønt. Her kommer noget rock and roll. If you hear somebody knocking on your door. If you see someone calling out across the door, baby, baby. I've been looking for you. Come on, let's send you a hotel. Down in the deep.
for you. Er der nogen, der fryser? Ja, det var godt. Det er så må vi tænde på varmen. Det bliver optaget til en grammofonplade, og det hedder det så ikke mere. Nej, det kan man også sige. Så hvad hedder det nu i dag? Det er lyttehjul. Lyttehjul, ja. Det var langt med det. Det bliver optaget, og så til næste år, så kommer der en... Hvad kommer der så? Hvad kommer der? Det er en CD eller noget andet. Download. Download, ja. Men det er fordi, og det går også nogen for rundt og optager noget film. Det er Die Hard 7, de går rundt her og vil lave noget spændende. Og BBC.
BBC News. Vi begyndte at rejse rundt i hele verden faktisk, og et af de første steder, vi kom til, det var Bremen i Tyskland. Der spillede vi en hel måned, om søndagen 9 timer, og i hverdagen 7 timer, tror jeg, vi fik hår på rysten, eller på brystet. På hår på rysten, vi fik hår på rysten. Ej, arbejde! Der knoklede vi virkelig, så der fik vi noget, der fik vi det sgu hjem. Men der kom mine forældre ned og besøgte mig i Tavnus 20-emmeren. De kom skørende i springen, bum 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 bum. Og vi havde sådan nogle nylonskørter med, to hver. Altså, så kunne vi skylle dem op om aftenen, når vi var færdige med at danse og synge. Kan I huske dem, de der nylonskørter? Det var dejligt nemmere med at gøre, men hold op, hvor man svinger i dem. Og så min mor, hun lærte os dernede, hun fortalte, hvorfor pokker bruger ikke nogen engangs trusser? De kan nøje til at købe noget. Så det, hun sagde, gå på apoteket og købe nogle engangs trusser. Det er meget nemmere, så skal I ikke alt det der ved at bude. Så det gjorde vi så. Vi gik over og købte 7, så var der til hele ugen.
så kom vi glade hjem til min mor og sagde, se, vi har været på apotek og købt. Så var der en, der havde købt 12. Jeg tænkte, hvad fanden er det? Jo, vi spurgte ham, jamen tager det til januar, februar, marts, april, maj. Ellers skal der spares. Men det var ikke mindst Belindas skyld, som kommer nu.